Hej og velkommen til Kenneths Teknik. I dag skal vi genbesøge et emne, som vi har kigget på tidligere. Ja, det er lidt en tendens i øjeblikket, men når man kører full circle, jamen, så må vi jo vende tilbage til nogle gange til det, som vi har set på tidligere. Og jeg har den oplagte lejlighed til det, fordi det er gået stykker, det jeg har lavet tidligere. Jeg har nemlig taget sådan en WLED-lampe fra Harald Nyborg, Bright, 141 cm. Det er ikke deluxe-udgaven, det er den helt almindelige udgave. Og den er ændret til en WLED-lampe. Og det er jo rigtig populært, fordi den kan jo lave musikstyring og sådan noget. Så det har været lånt ud et par gange. Og nu er en af dem desværre gået stykker. Den er væltet og blevet pillet ved eller et eller andet. Så nu er lodningerne gået stykker. Selve lampen, den ser sådan her ud. Det er en lang LED. Lampe, den forsvinder næsten der, kan vi se. Vi prøver at vente. Det hjælper ikke så meget. Og det, jeg har gjort, det er, at jeg i denne her ende har printet en ny fod, så for de her pinde til de her metalfødder, de vender faktisk den anden vej. Men jeg vil jo gerne have LED'en fremad, så derfor så vælger jeg benene den vej. Og så har jeg så lavet en ny ledning på, som har et helt almindeligt LED-stik i den anden ende. Og i den ende, der sætter jeg så sådan en lille controller, musikcontroller, fra Atomtech. Og jamen, der er sådan en knap på, som man kan tænde og slukke, og ellers så styrer man den ligesom WLED. I denne ende, der er det her LED-ledning, og her i denne ende, der er en USB-C. Så det vil sige, at jeg skal egentlig bare have sådan en helt almindelig USB-C-strømforsyning fra IKEA, og et kabel i der, og så et kabel i controlleren, og så er den egentlig klar. Det er ikke særlig kompliceret. Men vi skal selvfølgelig lige ændre vores lampe, så vi kan montere denne her controller på den. Så vi pakker lige ud her, og heroppe i toppen, der er så en fjernbetjening. Fordi den kan jo også bare køre sådan helt almindelig, og det er faktisk en meget fin fjernbetjening. Der er masser og masser af funktioner i. Der medfølger endda batteri til den. Der er forskellige slags effekter og alt muligt, den kan lave her. Det er meget fint. Men den vil jeg slet ikke bruge. Og hernede, så vil jeg prøve at trække den her vej måske. Så er der sådan noget skumgummi i midten der, og så har vi så selve lampen her. Her kan vi se den oprindelige fod, hvor vi kan se, at benene vender sådan, at LED'en er ind mod væggen. Hvis jeg får den i fokus der. Ja. Og jeg har så bare vendt den om, så har jeg så lavet foden firkantet, for det var lidt mere praktisk. Og der er de her to støtteben, som følger med. Så det, jeg skal gøre, det er, og vi kan se her, der er den indbyggede controller på ledningen, og den kører hen til et USB-stik. Så alt det her, ledningen og den her, det skal afmonteres. Vi prøver lige at skifte over til det andet kamera her. Her kan vi se, her kan vi se selve foden, og der er sådan en lille skumplade på her. Det var der så ikke på de gamle, så det er meget fint. Lidt forbedring er der så. Og så er der to små skruer, og de skal så fjernes. Så fjerner vi bunden her meget, meget forsigtigt, for ikke at ødelægge LED-striben. Ledningen kan jo godt sidde lidt fast. Og så kan vi åbne her. Og så kan vi se, at der sidder ledningen simpelthen låget ned. Der er tre spor, ligesom vi kender fra almindelige LED'er. Så det er simpelthen bare
at få løjet den her af og løjet vores egen ledning på. Så har vi fået den lagt klar her, og vi starter lige med at klippe her lige så forsigtigt. Sådan er det kommet ledningen væk. Så skal vi bare fjerne det her hot glue, de har lagt på. Selvfølgelig prøve at undgå at ødelægge de tre loddeflader, der er hernede. Fordi ellers så, hvis man ødelægger den hernede, så må man jo selvfølgelig bruge den her op. Så mister man jo selvfølgelig den første LED. Det vil vi gerne prøve at undgå at miste den første LED. Så det er lige så forsigtigt at arbejde sig rundt her. Sådan der. Sådan der. Og vi bevarede faktisk de tre loddeører dernede. Det var den meget fint. Jeg kan prøve at zoome lidt ind her. Så nu skal vi bare have monteret vores lille, vores lille stik her, så den kan kobles til vores controller. Kan vi lægge den der, sådan at den ikke? Jeg finder lige en ledning. Yes, så er vi klar. Og jeg har fundet en LED-ledning, og jeg har afmonteret foden fra den gamle lampe og genbrugt den her. Og så er det blot et spørgsmål om lige at få den hvide ned på ground. Sådan det. Og data ind, det er den grønne. Og plus 5 volt, det er den røde. Sådan der. Og de her små LED-lampeledninger her, jamen dem kan man jo købe løs vægt på AliExpress, men man får dem også med, når man køber LED-strips i ruller. Inden vi lukker denne her, så vil jeg lige have sat en strips på, der, som trækaflastning, sådan at når vi sætter foden på, så er det foden, den trækker i, og ikke i LED'en, fordi så knækker ledningerne. Eller lodningerne ryger. Så vi sætter den her rundt om her. Så skal vi lige have den ind, så den matcher med bunden af skinnen. Så vi ikke ødelægger vores fine arbejde her. Jeg synes, det er lige lovligt tæt på der. Sådan der. Og så klipper vi her. Det er jo nok også derfor, de putter hot glue på. Det er fordi, når man sætter den her på, så bliver de her små øer samlet en del. Men de er altså ikke nærmere af hinanden. Så vi sætter diffuseren på her igen. Hvor langt op fik vi den op? Den der op til. Og man skal ligesom, den er jo rundt, så man skal ligesom klemme den lidt sammen, så den ligesom glider ned i hakket igen. Sådan der. Så sidder den fint. Så kan vi skubbe vores lille fod på her. Og igen, ikke noget med at hive i ledningerne. Men heller ikke, de må heller ikke sidde i klemmen selvfølgelig.
Sådan der. Så kan vi sætte vores skruer på hernede. 2. Og det er jo kun for, at den lige skal holde fast i, aluminiumskinnen her. Den her fod. Igen, så er det i skinnen og i foden, der bliver trukket, hvis man trækker ledningen, og ikke i LED-striben. Sådan der. Og den anden der. Og jeg har så også sat sådan en lille gummidut her, for ligesom at få den til at passe i niveau. Og det er jo det niveau, der er med fødderne, eller benene, når man sætter dem på herude. Der er også en lille gummiklods ude i enden af dem, og så hvis man sætter den der, så står den faktisk nogenlunde vandret. Så er den faktisk færdigmonteret. Så kan vi jo prøve at sætte vores controller på. Sådan der, og så sætter vi noget strøm til den. Så håber vi på, at det går godt. Det gjorde det sørme. Den lyser hele vejen. Og nu er det jo så, at vi kan styre den inden fra vores Home Assistant. Så hvis vi går over her, stue, så kan vi se VU Meter Right. Det er så den, jeg har her. Den er aktiv, og vi kan justere op og ned for lyset. Ændre farve, effekter osv. Så nu har vi faktisk lavet denne her billige lampe om til en meget avanceret WLED-styret lampe, som integrerer i smart home. Og det er jo en billig måde at gøre det her på. Lampen her, den koster 179. Controlleren her, den koster $10 vist, når der skal være musikstyring i. Ledningen, eller det her stik her, jamen hvis man har købt LED-ruller i forvejen, så har man jo masser af dem her. Og ellers så kan man købe dem på AliExpress for ikke særlig mange penge. Og der er links nede i beskrivelsen til både den der og ledningen. IKEA, strømforsyningen her, det har jeg jo bare valgt, fordi det er en fin strømforsyning. Den leverer rigelig strøm på USB-C, og det kan sagtens drive denne her. Udover at jeg har vendt foden om her, så har jeg også lavet holdere til at sætte, så den kan klikkes op på væggen, hvor man så lader være med selvfølgelig at montere benene, så de ikke stikker ud i luften. Benene her, dem skal man jo gemme, hvis man vil stille dem på gulvet. De her metalben, de passer lige ned i her. Sådan her. Oh, bang. Sådan her. Og så passer de altså, så man stadigvæk kan montere den på gulvet, eller stille den på gulvet, hvis man vil det. Jeg har lavet to holder. Jeg har lavet denne her, hvor den vendt om selvfølgelig. Så har jeg lavet to holder til vægbehæng. Der bruger man bare den her stadigvæk. Og den ene, der er så en ramme, så den her, den kører ned igennem, og så kører ledningen ud i bunden. Og den anden, det er så til toppen af LED'en heroppe, som bare lige man klikker ind i. Og alle de her modeller, de ligger i links, så I selv kan printe det, hvis I vil det. Ja, det var jo lidt sjovt at vende tilbage til at lave det her igen, synes jeg. Det her, det er jo en billig lampe, koster 179 kroner. Og alligevel så får man altså en lampe ud af det, der ligner en million og kan virkelig mange ting for ikke særlig mange penge. Og det er jo fint, når det stadigvæk er helt standard LED'er, der er i de her lamper, og man kan udnytte det. Jeg håber, I synes, det her det var spændende, fordi det er en af de ting, som jeg har meget stor fornøjelse af. Det er at tage sådan nogle hverdagsting og få det integreret ind i Home Assistant. Og her har vi endda forbedret lyset også, så vi ikke nøjes med de her effekter, der er indbygget i, eller musikstyring, der er indbygget i. Vi har alle WLED's effekter til rådighed. Tak fordi du kiggede med, og tusind tak til alle støtterne af kanalen. Der kommer en liste over alle de søde mennesker, der har bidraget her. Tusind tak for jeres hjælp, stort og småt. Både penge og andre ting. Det er meget, meget påskyndet. Tusind tak. Det er selvfølgelig også muligt for dig at støtte kanalen, og det nemmeste er jo altså, at du bruger et like, en subscribe, og eventuelt trykker på klokken, for at du har direkte besked. Vil du gå et skridt videre
og ind på den her liste, jamen så kan du støtte lidt monetært, og alt stort og småt er påskyndet, så tusind tak for jeres hjælp der. Der kommer linket til MobilePay, det kommer her, og det kan man udlige så tosset, som man vil. Der er også mulighed for at bruge andre betalingsmidler, man kan bruge PayPal, hvis man ikke vil bruge MobilePay, eller i udlandet ikke kan bruge MobilePay, og der kommer linket her. Hvis du vil abonnere på kanalen i stedet for, så er det også muligt, der kan man bruge det, der hedder tier.dk, men der skal du altså være opmærksom på, at det hver gang, der kommer en video, så sender du penge afsted. Det bliver opkrævet en gang om måneden, men vær nu opmærksom på, at det er et abonnement. Derfor, hvis man vil sende penge afsted, så kan man også sætte beløbet væsentligt lavere per video, så man ikke sender alt for mange penge afsted ad gang. Det var alt for mig for denne her gang. Jeg håber, I synes, det her det var spændende. Kig med igen næste gang. Pas godt på jer selv. Pas godt på hinanden. Hej igen.